Vi får ofte spørgsmål om, hvordan man finder rigtig størrelse på bitte, og hvordan man ser, at bitte det passer. Der er nogle tommelfingerregler, man kan huske på. Det letteste er at starte med at prøve et bit, som har faste sider. Altså enten en fuldtjek, ligesom her, eller en D-ring, eller en anden type bit, som har faste sider. Man lægger det på, tjekker, at vi har god plads op til jekslerne. Jekslerne, det er de forreste tænderne, og de kender man fint, når man kender yden ifra her. Man trænger ikke sætte fingrene ind i munden på hesten. Der skal minimum være en tommelfingerspredte op til jekslerne, ellers så vil bittet blive liggende imod tænderne, og det skaber ubehag for hesten. Så vi sørger for, at vi har bittet liggende i rigtig højde. Det er lidt forskelligt, hvor hesten ligger og har bittet henne. Den her hesten har en lidt længere mund, så her har vi flere pladser, hvor man kan lægge det. Det må man prøve sig lidt frem med. Hvis hesten lader bittet ligge afslappet i munden, så kan det ligge længere nede, men hvis den roter mye rundt med tungen, så kan det være nødvendigt at hejse det lidt længere op, men aldrig fornærme jekslerne. Når vi ser på hesten forfra, når vi har et bit, som passer, ligesom her, så man ser på hesten forfra. Så hvis jeg holder imod i den ene side og trækker yt i den andre, så skal der ikke komme noget særligt yt af munddelen. Vi ser, at der kommer ikke noget munddel yt her. Der bliver ikke noget ekstra plads her. Men det skal ikke være så trangt, at vi føler, at vi må træde det på, at hestens mundvægge bliver presset ind i munden. Det skal være sådan, at hestens myle fylder hele munddelen. Hvis vi har et bit med en løs ring, så kan det være nødvendigt at gå op en halv størrelse, kanskje en størrelse på den her type hest. Vi ser, at den har lidt løst hyt her, og det skal der være plads til. Så hvis vi har en løs ring, så må vi samtidig have en lidt bredere størrelse, end når vi som her har en fast skænkel. Det her vil være rigtig størrelse for den her hesten i den her type bit. Her har vi sat på et bit med en løs ring. Her gør vi det samme. Vi trækker ringen ind til den ene side og trækker den ud i den andre. Og så ser vi, at hullet kommer fri af hestens myle. Det er vigtigt, at hullet kommer fri, når vi drejer i tøjlen, for det er det samme, der vil ske, når rytteren vil tage i bitte. Så det er vigtigt, at hullet kommer fri, men der skal stadig ikke komme ud en masse af munddelen. Det vil sige, at hvis der kommer ud mere af munddelen det her, så bliver bittet for stort, og så vil bittet sklige frem og tilbage igennem hestens mund, når vi tager i tøjlen. Så det her vil være en rigtig størrelse, når vi har en løs ring. Det her bitte har en normal trænsebitring, det vil sige en 70 mm ring. Det vil være en normal bitring for en hest eller som et trænsebit. Hvis man vælger et bit med en mindre ring, så giver det lidt mindre støtte, lidt mindre stabilitet. Hvis vi vælger et bit med en større ring, så vil det give mere støtte og mere stabilitet, og dermed lidt mere styrehjælp. Man bruger ofte en større ring på en spranghest eller en hest, som jobber i højere tempo. For eksempel en spranghest eller en feltridshest eller en galophest. Det her er den ringstørrelse, som er tilladt i dressyr. Det er ikke lov med store ringer i dressyrklasser. Men det her er en lovlig ring i både sprang og dressyr. Så det vil være en normal trænsebitring. Nu skal vi bare finde størrelsen på kandarstangen til den her hesten. Hun er ikke vant med at gå på kandarstang, så hun synes, det her var vældig spændende. Kandarstangen skal ligge stille i hestens munde. Det vil sige, at der skal ikke være noget plads til, at den kan bevæge sig frem og tilbage. Den skal ligge stabilt, men samtidig skal den heller ikke være trang. Hvis vi ser forfra, så når vi har lagt kandarstangen på, så skal mylen fylde hele stangen. Sådan som den gør her, vi ser, at mylen fylder hele stangen, hele munddelen. Der vil det være en rigtig størrelse. Hvis stangen er for bred, så vil vi drage både tungefriheden og kættingen frem og tilbage gennem hestens mund, når vi bevæger i stangen. Det er ikke hensigten. Stangen skal kun bevæge sig den her vej, den skal ikke bevæge sig horisontalt igennem munden. Det vil sige, at det her vil være rigtig størrelse til stangen på en normal hest. Jeg plejer altid at prøve stangen først uden bridongen, for der er det lettest at se, om stangen er rigtig størrelse. Stangen på og spænde næseremen. Og så sørger vi for, at stangen ligger så pass langt nede, som den ville have gjort, når vi har det bridongen på. Når vi får bridongen på, bridongen er jo en trænse med små ringer. For at den skal komme løs og komme sig fri bag kandarstangen, så må den være en smule bredere end vores stange.
for at det skal være et sæt. Nogle hester er vældig firkantede i mylen og trænger samme størrelse. Men hovedreglen, en normal hest, den har en stang, sådan som den her, som er 12,5, og en bridon, som er 13 eller 13,5. Det vil være en normalt sæt for en normal hest, sådan som den her, som har en trekantet myle, som har et normalt hoved. Bridonen har mindre ringe end trensen, for at den skal ligge pænt bag stangen. Man kan bruge en trense også, men det vil ofte være et problem at få det til at ligge pænt. Det er jo ikke kandavhudlok, det her. Det er bare brugt til at prøve. Hvis vi lægger stangen ned, så vi ser og bridonen her, så ser vi, at bridonen er en anelse bredere end stangen. Bridonen vil ligge bag stangen i munden, og der vil hestens myle automatisk blive lidt bredere. Så det er nødvendigt for os at have en bridon, der passer sammen med stangen.